Der Sangbo. En sang foldet. Ja. Vi er, som der står i programmet, Nordic Building. Det betyder en nordisk dannelse. Og nu er det vores jo, vi har lavet meget, meget detaljeret program om planer om, hvordan vi skulle kunne lide alle sammen. Og det afgiver vi så frem nu. Vi har 20 minutter tilbage i alt. Ikke? Hvad er klokken? Jo, det passer meget godt, for jeg skal suse over og være med over i forhåndssagen. Så nu, velkommen til. Tak. Så nu går vi simpelthen bare i gang og får et bedst ud af det. Det er min kollega Mette ved Brokna, og jeg hedder Lene Marie Andersen. Jeg står som Lene Andersen i København. Og Nordic Bygdom er en tænketag, og så vil jeg fortælle noget om det, men vi plejer at tænke lige med en sang, og som lige nævnte, så det synes jeg, vi skulle gøre. Så kan Mette fortælle lidt om starten på Nordic Bygdom, og så kan vi fortælle om, jo, det synes jeg er en god idé. Og det her, det er vores hit. Ja, det er vores kvindesmelodi, og det er den, der hedder Ikke Dumme Twitter, kom som er dør. Og alle dem, der har været på drogtur, specielt i Malibu-Sufferen, de har sunget den her, Ikke Dumme Twitter, kom som er dør. Så nu tager vi den med Twitter sammen, og det er det, jeg har været meget med. Kan du få en sang? Rigtig godt. Skal vi synge dig? Ja, du starter med ikke tonen, så får jeg med. Ikke få min Twitter-konto, når jeg dør. Ikke få min Twitter-konto, når jeg dør. Så kan venner og familie gå og skrive min sidste vilje. Ikke få min Twitter-konto, når jeg dør. Ikke få min LinkedIn-konto, når jeg dør. Ikke få min LinkedIn-konto, når jeg dør. Der står, at jeg har præsteret det, som at blive balsameret. I kan få min LinkedIn-konto, når jeg dør. I kan få min Facebook-konto, når jeg dør. I kan få min Facebook-konto, når jeg dør. De har samlet mine regler og kan videreføre mine planer. I kan få min Facebook-konto, når jeg dør. I kan få min Tinder-konto, når jeg dør. I kan få min Tinder-konto, når jeg dør. Alle dem, jeg sagde, jeg skruede, de var ære i det ordet. I kan få min Tinder-konto, når jeg dør. I kan læse mine e-mails, når jeg dør. I kan læse mine e-mails, når jeg dør. Ved at snage lidt og taste, kan de sprede som min aske. I kan læse mine timers, når jeg dør. I kan google, hvad jeg googlede, når jeg dør. I kan google, hvad jeg googlede, når jeg dør. Det jeg klikker på forleden, giver mig liv i evigheden. I kan google, hvad jeg googlede, når jeg dør. I kan sælge dødsårsagen, når jeg dør. I kan sælge dødsårsagen, når jeg dør. Stemmen ejer vores journaler, indtil industrien betaler. I kan sælge dødsårsagen, når jeg dør. I kan lægge mig i skyen, når jeg dør. I kan lægge mig i skyen, når jeg dør. Skønt jeg selv er under mulle, kan jeg replikeres til fulde. I kan lægge mig i skyen, når jeg dør. Godt sunget. Ja, giv os selv en hånd. Jeg skulle nemlig finde, jeg havde som sagt med Mette Brochmann og er formand for den tænketank, der hedder Nordic Bygdom. Jeg tror, at Lene senere måske kom ind på, hvorfor vi har koblet et engelsk ord med et tysk ord, og så lavet noget nyt. Og det er jeg, fordi jeg har lavet ret til mit liv den seneste og sidste, jeg mødte Lene for anden gang i vores karriere. I 2015, hvor vi mødtes, der arbejdede jeg med bæredygtighed. Det var der, hvor FN's verdensmål lige var kommet frem. Og vi endelig havde et sprog, hvor man kunne tale om bæredygtighed, sådan 360-graders perspektiv, og hele den her kompleksitet. Det holder jeg holdt en masse seminarer sammen med noget, der hedder Connection, om hvordan
hvordan får vi så skabt den her store transformation, som er så nødvendig, for at vi kommer sikkert ind i 2100, og vi er også med. Og det, som alle de her seminarer, de kom frem til, det var, at vi gør alt noget teknologisk, men i sidste ende handlede det om vores mindset. Hvis vi ændrer vores mindset, og det blev så en dejlig konklusion med de her forskere, det vidste vi jo ikke, hvordan vi gjorde. Indtil Lene kom og sagde, at jeg er i gang med at skrive første draft af den her. Jeg fik nogle mennesker om at læse den, og kommentar til den. Gider nok også at være med i det, og det ville jeg selvfølgelig gerne kunne have en kæmpe stor ære for lov til at læse Lenes tekst. Og så startede vi med, eller du startede med at invitere en masse mennesker til at tale om det her, hvordan ændrer vi vores mindset. I 2017, og det blev til vel 10-12 møder. Og det eneste mantra, vi havde, eller dogme, vi havde, det var, at vi måtte ikke beslutte noget som helst. Vi skulle bare tale det her igennem, og det gjorde vi. Det er en løs for os. Og så i slutningen af 2017, der måtte vi så godt beslutte os for, hvad skal vi så gøre ved det? Og hvad det er, den ene kom ind på det med. Og det vi besluttede os for, det var, at vi ville lave en tænketank, hvor vi ville have lov til at tænke og tale om det allersværeste. Og noget af det, som godt kan være virkelig, virkelig svært at håndtere. Og vi kaldte det en metamodal tænketank. Og så talte vi om dannelse, meget om dannelse. Og der var rigtig mange af dem, eller flere af dem, vi havde studiekreds med, der sagde, jeg kan ikke gå ud og sige, at jeg arbejder med dannelse i dag, det her tid. Altså det dur ikke. Det er Emma Gade, og det går ikke fast forward til, at jeg taler rigtig. Men vi lavede en tænketank med Nordic Bilder, og det skulle være der, hvor vi i fred og ro kunne være virkelig nørdet. Men så, fordi det her det handler om folkeoplysning og om dannelse, så skal vi sige, den hedder The Nordic Secret, for dem, der ikke kan læse det på afstand. Eller for dem, der heller ikke kan læse det tæt på. Den nordiske hemmelighed, og hvad det er for hemmelighed, det vil du sige noget om lige med. Men vi fandt også ud af, at det er noget, vi kun har en tænketank, fordi helt alt det her det handler om folkeoplysning, det handler om dannelse ind i 2100. Så vi har også lavet en metamoderne folkeoplysnings fremvirke, hvor vi blandt andet synger sange og holder debatarrangementer og samtaler om primært de muligheder, der er i den naturen, men også nogle udfordringer, som er. Det kan vi også komme til. Og så har vi i gang rigtig meget globalt også. Vi har fået et globalt netværk af folk, som er interesseret i det her europæiske, det er latinområdet. Men ja, tusind tak. The Nordic Secret researchet og skrev jeg tilbage i 2015-17. Det, der er den nordiske hemmelighed, det er simpelthen vores folkeoplysning og vores højskoler og sådan et sted, som vi er i dag. Meget kort fortalt, så får Grundtvig dannelsesbegrebet fra de tyske filosofer, blandt andet Herder og Schiller og Fichte og Goethe. Og det er ham, der så tyskerne tænker Bildung og borgerskab, dannelse til borgerskabet. Grundtvig er den, der laver koblingen og siger, at det er bønderne, der er nødt til at have det her. Nu koger jeg lige 80 års historie sammen til teknologi, vi har 20 minutter af alt. Så Grundtvig er den, der indser, at vi er nødt til at få hele samfundet, bunden af samfundet, dannet, sådan så de kan blive ansvarlige medborgere. Og den første højskole åbnede så i 1844, det nede i Røding, og den havde sindssygt stor, fin og dyr og flot, og det kunne de rigeste bønders sønner, der kunne gå der, fordi det, alle de andre havde råd. Og den, der knækker koden til, hvad en højskole er, det er Christen Kold, og det gør han til 1851. Og det, som han gør, der er så rabiat, det er, udover at tage selve dannelsestanken, folkedannelsestanken fra Grundtvig, det er, han flytter ind på skolen på lige fod med de her unge mænd, han har skolen for. Og så starter han med at fortælle dem historier, så han fanger deres interesse. Og når han kan se, at der er liv i øjnene på dem, fordi han har fortalt en historie, der giver mening, så stiller han dem spørgsmål, hvilket var radikalt i 1851. Der var godt nok ikke nogen helt i Danmark, der var vant til, at man stillede dem spørgsmål. Han lader også dem stille spørgsmål, og det er de heller ikke vant til. Og så får han simpelthen vagt den her ånd inde i dem, og når de rejser derfra, så er de totalt optaget på at gå hjem og gøre en forskel. Kom hjem og gøre en forskel. Så har vi den der konflikt med Sønderjylland og tyskerne, og det har vi 1848-51, men vi har den også i 1864. Og det er nu også et stykke Danmarks historie, der bliver koblet til 30 sekunder. Pointen er, at efter at Bismarck har nappet halvdelen af Jylland, så går danskerne i panik og siger, hvad gør vi så?
vi skal have højskoler. Og så starter der i 1865, jeg tror, 9 højskoler, 1866, 11 højskoler osv. Når vi når frem til 1900, så har der været startet 130 højskoler, de 100 af dem har overlevet. Og med et estimat af, hvor mange elever, der kan være på en højskole i slutningen af 1800-tallet, at de har været der måske en og to gange hver, og det var både kale og piger, der kom, så kan vi sige, at det er et eller andet sted mellem nok 8-10%, ikke blot af grundbefolkningen, men at vi er ungdomsårgangene, der kommer på højskole. Og det vil sige, at ude i landbefolkningen er det måske omkring 10-15%, der har været på højskole. Og det gør altså en forskel, når vi kommer ind i et industrisamfund, at vi har en kritisk masse af unge mennesker, der kan tænke selv, som kan tage ansvar, og som ikke lader sig besnakke af de totalitære bevægelser, som så besnakker meget store dele af befolkningen i meget af Europa. Og det var så, vil sige, baggrunden for det. Og det er så det, som jeg har ikke bare skrevet den her The Nordic Secret for at fortælle den historie. Det er sindssygt spændende, og jeg elsker at tale om den. Men det er også fordi, vi skal forstå noget. Vores egen tid, som er, at vi står i en transition, der er endnu større end den transition, de stod i. Fordi de stod i transitionen mellem et feudalt landbrugssamfund, der skulle blive et industrisamfund. Og det var også noget af det, som både Frederik Michel og Grundtvig kunne se, fordi de kunne se, hvad der skete ude i Europa. Men de havde ikke ord for det. Vi kan så lære af historien og have ord for det, og sige, at vi kan se, at vi står i en stor transition, fordi der er en teknologisk udvikling i gang, fordi der er en globalisering, og fordi vi simpelthen har forbindelse, nu sidder med det med sin mobiltelefon. Prøv lige at vente på den anden side, så vi også lægger det på nettet. Og det er godt, tak. Vi står i en transition, og vi har nogle værktøjer til at beskrive, hvordan kan man gå fredfyldt gennem sådan en transition, fordi det kan man ikke godt frygte, at vi ikke kommer til. Og så var der det her med det metamoderne. Hold du øje med, hvor meget tid jeg har tilbage? Okay. Og det er godt. Og du må gerne bare sige nu, der er højt, så du publikum selv følge med i, hvad jeg kan finde ud af. Det metamoderne, alle ved, hvad postmodernismen er, antager jeg. Alle ved, hvad det moderne er, som typisk er demokrati, videnskab, menneskerettigheder og det her industrisamfund, som vi så alle sammen rundet af. Nu bevæger man lige over, bevæger man lidt på en tidslinje. Før det moderne var det præmoderne, traditionelle, og det er de store jernaldersamfund, det er middelalderen, det er vikingetiden. Det er der, hvor vi har de store imperier, og hvor der er et patriarkat, og hvor det er religionen, der definerer spillereglerne, hvor man altså ikke som i det moderne har lavet folkeafstemninger samtidig om tingene, og beskeder det op fra og ned, og så har man bare at gøre sig, som præsterne siger. Før de her store samfund, der var der noget præhistorisk oprindeligt, som er de små samfund, hvor man ude på savannen i Afrika, eller for den sags skyld op på indlandsisen i Grønland, måske bare er 20-30 mennesker, der lever sammen hver dag, og hvor man kan aflæse hinandens kropssprog, og man kan have øjenkontakt, og hvor den største og stærkeste og mest indflydelsesrige magt i virkeligheden er shamanen. Man kan tage på en drømmerejse, tale med dyrenes ånder og så videre, komme tilbage til flokken, hvor den skal gebære sig på, eller over fiske, eller gøre sig uvenner med bjørnens ånd eller noget andet. Og hver af de her kulturelle koder, det præhistoriske oprindelige, det præmoderne, det moderne og postmoderne, har noget, de kan være sig, som vi skal have med os af i det, som vi så definerer som det metamoderne. Det metamoderne er nødt til at være en kulturkode, der har alle de her lag. På den gode måde, og hvad vil den gode måde være? Det vil jo være, at de her sådan stærke forbindelser, gaveøkonomien, alt det, der har de menneskelige relationer, at det får vi med ind i fremtiden på en sund måde, fordi vi er nødt til at have nogle lokalsamfund, der fungerer, vi er nødt til at bygge tillid og ansvar mellem hinanden. Vi er også nødt til at have det. It takes a village to raise a child. De der landsbyer er nødt til at have, også ind i byen. I det præmoderne, der har de store eksistentielle spørgsmål, der har vi en æstetik, der har vi store narrativer, der har nogle fortællinger om, hvad der er god moral og hvad der er dårlig moral, og vi har selvfølgelig også nogle kulturelle rødder, og vi har en poesi, der gør, at vi kan sætte ord på alt det, der ligger ud over det rationelle. Det er ikke så rationelt med nogle dage. Det er også nødt til at have med, at vi tager videnskab med, at vi tager demokratiet med, og menneskerettigheden osv. Og så kommer der postmoderne, som kan dekonstruere hele lort og sige, jamen det er bare noget, vi har opfundet. Og vi kan møble om på det, som vi vil. Og det er korrekt, men vi kan ikke møble om på det, som vi vil, uden og tænke os godt om, og uden at det har konsekvenser. Derfor er vi nødt til at møblere om på det på den rigtige måde, så vi kommer ind i det metamoderne og får det bedste med i den bedste kombination. Man kan også gøre helt forkert. Man kan have sådan et million stort samfund, og så kan man sætte én familie ind i toppen,
som bare hyrede fædrene til at tage ansvar for hele det, vi kalder produktion. Så vi kan ikke tage den der lille plan og starte kultur og sætte den i toppen af et kæmpe stort samfund. Alle de her magthierarkier, der er i det traditionelle religiøse samfund, det kan vi jo heller ikke tåle at have sammen med den moderne teknologi, og man kan bare kigge til Afghanistan og Taliban og se, hvor galt det kan gå, fordi lige nu der har de overtaget ikke blot mobiltelefoner og WhatsApp, de har også overtaget droner, militærfly, overvågningsteknologi, biometrisk måling og lagring af persondata fra alle de her stakkels afghanere, som de nu prøver at grave ned i for at finde ud af, hvad det er, der ikke kan lide Taliban, og de gør det muligvis i samarbejde med russerne og kineserne. Det er en rigtig dårlig idé, at sådan et præmoderne verdenssyn har den her teknologi i hænderne, som er fra det postmoderne og fra den moderne. Ja, men der kan man så for eksempel bruge den der industrialisering til at industrialisere mennesker, det så man tyskerne gør fra 1939 til 45. Rigtig dårlig idé også, det kan bruges på en helt forkert måde. Og det postmoderne kan så bruges til at sige, at der er ikke noget, der er vigtigt, der er ingen hierarki overhovedet, så hvis du synes, det ene er lige så godt som det andet, ja, så kan det ene faktisk være lige så godt som det andet. Og den her model, hvor man så tager alt det forkerte, og bare lader teknologien og grådigheden og begæret og markedet definere det hele, det er så ikke den metamoderne, men det er der så nogen, der har kaldt det om her lidt tilbage, det hypermoderne. Og det hypermoderne, det er simpelthen der, og den teknologiske udvikling, den løber også af hele. Så vi er en metamoderne tænketank. Vi vil gerne have det bedste med for vores historie, og vi vil gerne kombinere det på dem for os og naturen, vores børn til børnebørns fremtid, bedst muligt. Og det er det, vi arbejder med i Nordic Bildung. Vi har udgivet tre bøger i Nordic Bildung. Den første hedder Metamodernitet, den anden hedder Dannelse, og så kommer der en til efteråret. Her der hedder Libertisme, og det var sådan for at finde ud af, hvordan kan jeg finde, er der et ord, der dækker frihed, men i en ny betydning, en mere kompleks betydning, hvordan vi varmer vores friheder af mange forskellige art med de her teknologier, vi har. Så kom jeg på ordet libertism, og det viser sig, at de faktisk brugte ordet libertism i 1700-tallet, men så blev det så ordet liberalism, der vandt, og så i USA er der også en ultraliberal bevægelse med libertarianismen. Så jeg har nappet libertism, og nu approprierer jeg det, og det kan så titlen i vores næste bog. Det var sådan, lige skulle... Det gik bare hurtigt. Ja. Det var, der var, der var der nogle spørgsmål. Ja, der kommentarerne lige pressede sig på. Det ville jo være spændende. Ellers så bliver jeg altså lidt synlig. Tak. Det som så er Nordic Bildung, det her, hvor vi sidder og tænker over det her i et teoretisk forstand og producerer de her bøger. Det som vi gav os selv lov til i Nordic Bildung, det var at sige og skrive ting, som alle ikke kan forstå. Eller det er jo ikke noget mål i sig selv, at alle ikke skal kunne forstå det, men man må gerne sige og skrive noget hos os, som er så langhåret, at man siger tak for kraft, det skal have noget af. Og det har vi haft folk, der fik to møder og sagde, at det forstår jeg ikke. Og man siger, det er jo ikke noget mål i sig selv. Nogle steder skal man have lov til at gøre det over i fremvirke. Der har vi lavet sådan et princip om, at når vi laver arrangementer, så skal alle kunne komme ind for at gøre en god oplevelse. Og det er blandt andet derfor, vi har lavet det her sange. Vi har faktisk en helt lille fremvirket sangbog. Vi har øjeblikket, at der er omkring 15 sange, den der skal ud og opgraderes her, til vi starter den 19. september i samarbejde med FOF, Filosofi og Kaffe, søndag formiddag, blandt søndag formiddag i kirketiden. Og der sætter vi også nogle af de her emner til samtale og til debat, og så har vi vores egen samråd her. Det er også der, den gamle Ole, den lå den gamle Ole fra paradiset, hvor lille mand den har godt blivet pliset. Han kommer til os nu snart hver dag, med et ufat og lidt ubehag. Og så vi har flere sange i den bagage. Og emner. Der er meget, der til. Det man måske kan sige som, jeg ved ikke om det var en overraskelse, men det har i hvert fald været, for mig var det en overraskelse, primært på baggrund af The Nordic Secret, fordi den er så gennemarbejdet, og det er de andre bøger ikke, men den er meget... Ej, lidt tykkere kan man godt sige, og det er også der med anbefalingen som læsning, fordi det er alene skriver godt, og der er også en masse historisk beskrivelse, som er meget underholdende og oplysende, hvis man som mig har haft en god moderne historieundervisning, hvor ingenting hang sammen. Kun rød i skole. Men det var, at ude starten i Europa, og især i Østeuropa, var der virkelig mange, der for hvem der gik en pros
op med det her folkeoplysning og det her det nordiske, den nordiske hemmelighed, fordi de står, altså nu er vi meget tæt knyttet til Ukraine for eksempel, ikke? Som har lavet nu et skandinavisk ukrainsk bildung institut, fordi de simpelthen godt kan se, at hvis de skal opbygge en nationalstat med alle de de har i lasten, så bliver de nødt til at lave den her dannelse, hvis demokratiet skal fungere. Og det er jo det samme, vi også oplever også i USA, at det er vel en god blok 50 personer, men som de sagde inden for scenen, nogen skal jo starte med at gøre det. Som jo også kan se, at vi bliver nødt til at have den her dannelse. Vi bliver nødt til at have en samtale om, hvad det er for folk, vi er. Og også skabe nogle nye modeller i samfundet for, hvordan vi kommer ind i det 21. århundrede uden at slå os voldsomt på hinanden. Ikke? Og det, der er til vores store glæde og også overraskelse, er, hvor hurtigt det er gået for os at få etableret et europæisk netværk. Vi startede med at lave European Building Day i 2019, 9. maj på Europadagen, der er nogle af Lucy Larsen, der tænkte, den napper vi. Og der dukkede 70 mennesker op til et arrangement i Berlin. Og sidste år lavede vi det selvfølgelig så på nettet, og det gjorde vi også i år. Og nu har vi 400 medlemmer på vores hjemmeside, og 400 mennesker har også signet op på europeanbuilding.net. Kvæl de her arrangementer, så er der folk i USA, der sagde, at vi også lave det. Så nu har vi en årsag med en bygge med folk, som er på vej, der er 30-40 mennesker, det er nu. Og så er der Latin American, Bildum Latin America, som har 10 personer i netværket. Og sammen vil vi arrangere Global Bildum Festival den 21. september, og den seneste måned. Jeg sørger også lykkedes at lave website, der hedder globalbildum.net. Og det vil sige, at vi simpelthen er ved at go out global. Vi har 2 personer i daglig, plus de her frivillige i Californien og Sao Paulo og Ukraine og Indien, der sidder på lige i Delhi. Og vi har en professor med fra Korea og en fra Australien også til vores venner. Så det vokser derude, og der er en enorm interesse for det nordiske, og de bliver så glade, når de gør interesse, fordi de vidste ikke, ja. Det er snart ved at være alt for mange. Ja, det er det, du mærker. Skal vi lige se, er der nogen, hvad var seneste melding på, om hvilke tider der holder det? De kører efter programmet. De kører efter programmet, så vi er klokken 10 nu eller? 10. Og jeg skal over og sidde i panel og tale om kunst og dannelse. Blandt andet Peter Bauer, og du skal sidde... Jeg skal først være stille kl. 11, men du skal være der 10.15. Ja, så jeg går nu. Ja. Jeg vil sige tusind tak for nu, og så må vi synge den anden sang en anden gang, synes jeg, fordi nu skal I også have chancen for at gå derhen, hvor I gerne vil være i den næste session, og så må vi se, hvem der dukker op her. Det er jo lidt ukoordineret, kan man sige, men... Nej, har du opdatering på, hvad der sker? Jeg skal få lige her om lidt. Sådan. Du står derude. Godt. Ved I hvad? Tusind tak, fordi I kom. Kan I give jer selv noget? Og hvis I har lyst til mere, så gå ind på fremvirke.dk og se, hvad vi laver i løbet af i går, fordi nu må vi endelig lave noget i løbet. Jeg glæder mig så meget til.